Det tror jeg fandme også, jeg skal. Regel nummer 1 for at blive bedre til noget, det er træning, træning og træning. Og det er sådan set det, hele mit koncept er gået på. Og med det her træning, jeg har ikke mødt en angriber nu, som ikke elsker at se bolden suse ind i kassen. Og jeg vil næsten komme med den påstand, at hvis der er en, der siger, det får jeg ikke noget at kigge ud af, så er de ikke angriber. I 1999 der læste jeg en artikel med Andy Roxburgh, som er teknisk direktør nede i UEFA, hvor han havde lavet en artikel omkring, at over 80% af alle mål, de blev lavet i målfeltet. Og så tænkte jeg, det er jo lige vand på min mølle, fordi det er jo den form for træning, som jeg gerne vil praktisere, og sådan set har gjort ubevidst. Messi, 2009-2010, 47 mål i 53 kampe, 7 af dem blev scoret udenfor, hvor 2 af dem det var direkte. Så og hvis du står her og hele tiden med yes, og når den kommer, så svinger du højt og sparker. Ja. Og bare ud med armene, fordi det kunne jo godt være i en kampsituation, der er stående. Og bare op og ramme den på vristen, ikke? Super! Sådan skal det være. Og kør det lidt hurtigere. Sådan skal det være. Ud med armene for at gøre dig bred, fordi så er der meget bedre balance også, når du sparker. Og bliv stående med støttebenet på jorden. Og så når du svinger, så prøv at svinge så højt du kan, og så spark nedad. Ja. Sådan der. Nu kommer der 5 hurtigt. Og den sidste. Sådan der. Læn kroppen lidt ind over, når du sparker. Så holder du bolden nede. Kig bolden. Sådan der. Ja. Sådan der. Ja, lidt mere. Og 5 hurtigt. Ja, det er flot. Når I løber til den, ud med armene, sving højt og stor turen peger ned. Alt hvad I kan. Ja, flot sparke. Det her ben peger den vej I gerne vil sparke. Sparker og stor turen nedad. Ja, super. Og bliv stående med støtteben på jorden. Ja, det er flot. Prøv at blive stående på benene. Sådan, super spark. Ja, sådan skal det være. Fantastisk, så kan I det. Ja, der er 3 point i amerikansk fodbold. Ja, der var kejlen lige ved at ryge kassen. Ja, en gang til. Tænk på jeres tilløb, hvor jeres støttefod står i forhold til kejlen. Ja, der var den. Du mangler bare lige at strække vristen helt, når du sparker. Ja. Ja, det er flot. Sådan der. Du skal bare tro på det. Små hurtigt fodskifte hen. Baglæns udenom den her. Og så kommer den. Ja. Kom bare. Og kig op. Sådan der. Frem. Tilbage. Og kig op. Flot. Og kig op. Ja, den tæller også. Og så kigger du op. Sådan der. Kør. Og kig op. Ja. Flot sparke. Ja. Jeg er jo ikke sikker, at bolden altid kommer lige som præsten prædiker. Ja. Og kig op. Ja, det er flot. Og kig op. Ja, det er flot sparke. Ja, rigtig flot. Ja. Flot sparke med højre. Ja, det er flot. Og kig op. Ja. Og hurtigt kig op. Ja. Ja, flot. Super. Og bakke. Baglæns. Og frem til den. Og bakke. Og sving. Sådan der. Super.
Op bakke. Og skråt. Op bakke. Nu er den der jo. Og fremad. Op bakke. Sidste. Vi har lige en mere. Vi skal slutte af med den her. Sådan der. Super. Hele tiden bakke, når du har afsluttet. Og kroppen ind over bolden. Ja, der var den. Bakke. Ja. Ja, verdensklasse. Sving. Sådan. Og bakke. Og den her. Og sving. Hold foden. Sådan der. Så er det nemt, ikke? Og bakke. Og kroppen ind over bolden. Ja, bakke. Fremad. Og den sidste. Sådan der. Her. Starter her. Om I sparker den herover med vristen, eller med indersiden, eller bananspark, eller hvad pokker I kunne finde på. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det, der er vigtigt, det er, at I har kontrol på jeres spark. Og vend hurtigt! Ja! Ja, det er godt holde nede. Og kom bare! Kom igen! Hurtigt ved! Kom igen! Næsten ned i jorden! Ja! Godt hold nede! Flot spark. Vent lidt, start, ikke bolden. Der er langt mellem snapsen, når jeg ser en spiller, når han har scoret, og siger yes! Og hvis man gør det, det udløser altså et eller andet inde i hovedet, som giver noget selvtillid. Så det er altså ikke forbudt, når man scorer. Og lige klappe sig selv på skulderen. Når I er ude til træning og sådan noget, og laver et godt mål, og I skulle godt lige vise, at I er glade for at score. Jeg ved i hvert fald, der er rigtig mange forsvarsspillere, der synes, det er pishammerende irriterende, når der er en, der har scoret. Og han laver sådan en Søren Frederiksen jubelscene, hvor han kaster sig rundt og næsten brækker skulderen og er evig lykkelig. Så bare vise noget begejstring, det gør sgu ikke noget. Jeg har lært en masse med mine vendinger, når jeg skal sparke til bolden. Det der i starten, hvor vi skulle sparke ind over bolden, der kom jeg i for meget fart, så du skal stoppe op og lande, eller stoppe på støttebenet. Det bedste jeg lærte i dag, det var nok, da vi skulle løbe hen og så vende, altså, så plejede jeg altid at lave et forkert løb, altså, da jeg skulle løbe hen til bolden. Jeg prøvede at tænke lidt mere over det. Husk at komme ind over bolden, når man sparker, så man ikke skyder 100 meter over målet. Ja, jeg var ikke så smooth i hoften, så jeg fik ikke rigtig rigtige spark på. Husk hvordan vi laver de rigtige vendinger, så vi kommer i ordentlig position til at sparke til bolden. Tænk over, hvordan vi står i forhold til bolden. Det var noget nyt at prøve, altså noget træning vi ikke har prøvet før. Noget man ikke har tænkt over at gøre. Men en gang gør det nok ikke, man skal nok nogle flere gange, for det som rigtig sætter fast. Ja, det giver meget. Det giver rigtig meget. Det er noget, vi aldrig har gjort før, noget vi aldrig har lært. En gang om måneden eller en gang med 14. dag vi nok ikke gør noget, men kører videre med det der. Jamen, jeg har ikke lavet særlig mange mål i den sæson her, så nu må vi se, om det kommer.